vi kan komme i gang, har jeg den store glæde og stolthed at præsentere for jer intet mindre end 4 fantastiske, henrivende, smukke, unge og bløde og søde cirkusdirektører. De kommer her. Søstrene von Filsbræk! Koncentrationen lyser ud af dem.
rigtig godt imod cykeltruppen Virvelvind. Vi har her 2 vaskeægte sømfakirer og en hel masse søm. Jeg har sagt, det ikke var nogen særlig god idé det her. Værsgo. Værsgo. Ja. De går på søm. Er det samme? Er det rigtig klart? De sidder på søm. Ja. De laver lektier på søm. De spiser på søm. Ja. Sådan der. Ja. De slapper faktisk rigtig godt af på søm. Ja. Sådan. De keder sig faktisk også lidt på søm. Og de hænger rigtig godt i på søm. Ja. Så